Efter det nye Espace bekræfter Renault Talisman Renaults enestående comeback med fine detaljer, fremragende teknologi og omfattende eksklusive services. Denne nye hatchback har et karismatisk, dynamisk udseende, der forener robusthed og elegance. Og som giver den sit helt eget karakteristiske design, der vil tiltrække mange kunder. Renault Talisman har det samme belysningsdesign som mellemserien og topserien med den C-formede LED-teknologi i det forreste kørelys. Den samme elegante statuariske belysningssignatur anvendes bagpå. Renault Talismans lyse, komfortable og rummelige kabine giver mange fordele til føreren og passagererne. Renault Talisman er udstyret med Airlink 2 multimediesystemet, som giver dig kontrol over køretøjets indstillinger og multimediefunktionerne et og samme sted. Multisense-systemet giver dig mulighed for at vælge forskellige køretilstande fra fuld komfort til fuld sport. Der er også mange kørselshjælpemidler, der yder sikkerhed, holder dig informeret og hjælper dig på forskellige måder. Renault Talisman har nydt godt af al Renaults know-how og erfaring, hvad angår passiv sikkerhed, og vi håber, at den bliver belønnet med 5 stjerner i Euro NCAP-tests i 2015. Med Renault Talisman får du højtydende motorer, der er blandt de bedste, når det gælder brændstofforbrug og CO2-emissioner. Der fås 3 forskellige Energy DCI dieselmotorer med en effekt på henholdsvis 81, 96 og 118 kW. Kombineret med 6-trins manuelle eller automatiske EDC-gearkasser. To Energy TCE benzinmotorer med en effekt på 110 og 147 kW. Kombineret med en 7-trins automatisk EDC-gearkasse. Afhængigt af versionen giver 4Control hurtig reaktionsevne, gode køreegenskaber og stor sikkerhed. Dette system kombineres med den styrede affjedring, der garanterer en optimal balance mellem komfort og vejgreb. Renault Talisman fås med 4 udstyrsniveauer og i forskellige versioner alt efter hvilket land den sælges i. Den fås i en række flotte farver, inklusive Oyster Grey, der er lanceringsfarven.